Hej med jer, velkommen til. I er landet her på YouTube hos mig, og kanalen hedder Louise HH. I dag der skal vi snakke om rib. Rib i lange baner, som man bruger i tapebinderne. Og det er jo den her slags tapebinder. Det her det er en Babylock tapebinder, men princippet er det samme på dem alle sammen. Og hvordan får man skåret de der lange baner? Det kan man gøre på rigtig mange forskellige måder. Man kan putte dem ind i overlockeren og skære rundt. Det vil jeg faktisk ikke vise i dag. Det kan godt være, at jeg laver en video med det en anden dag. Men jeg vil vise jer, hvordan man håndskærer det, fordi det synes jeg faktisk, det synes jeg er det første, man skal lære. Og det kan man jo gøre på flere måder. Det første, man skal, det er, at man skal kigge på sin tapebinder, og så skal man finde ud af, hvor stor er den. Og på nogle af dem, der står der 2 tal. På den her står der, og jeg tror ikke, man kan se det, selvom jeg kører helt tæt på kameraet. Nej. Der står 1232. Det betyder, at den er 32 mm, den rib, vi skal skære. Og at den så er 12, når den er færdigfoldet ud. Og den her ved jeg folder 3 gange kun, så derfor passer det med 32. Men det er det første, man skal finde ud af. Nogle af dem står der kun 42 på, for eksempel. Så betyder det, at det er 42 mm ind. Nogle af dem er det i tommer. Det kommer lidt an på, hvor man har købt sine tapebinder. Så nogle af dem er tomme baseret, og så må man enten skære dem i tommer, eller også lige regne dem om til millimeter. Men først så finder man ud af, hvor stor er ens tapebinder. Og nu fik jeg rykket med hele bordet og det hele her. Og så skal man jo have et eller andet at skære dem efter. Så en rullekniv. Jeg har sådan en fra Kaj. Det er dem, jeg bedst kan lide at bruge. Det er en smagssag. Prøv jer frem, hvad ligger godt i hånden. Hvad synes I er rart at arbejde med? Skal den være ergonomisk formet? Skal den være... Jeg har valgt dem her, det er den, der passer til mit temperament. Så skal man have noget at skære efter, fordi man kan ikke skære 32 mm i hånden. Og det kan man gøre med sådan en helt almindelig patchwork lineal. Den her er i centimeter, og den her er i tommer. Så det, altså, og det har egentlig ikke, hvis man regner det rundt, hvis nu ens tapebinder er mærket op i tommer, så regner man det om til centimeter, hvis man kun har en centimeter lineal. Eller den anden vej rundt, hvis man kun har en tomme lineal, så regn dem rundt. Og jeg har for lethedens skyld på den her sat det er sådan noget washi tape, tror jeg det hedder, papirtape. Fordi at så havde jeg markeringen på, hvor jeg skulle skære, så skulle jeg ikke stå og måle ud hver gang. Eller holde øje med hvor, så skulle jeg bare ramme tapestykkerne. Så det kan man gøre. Man kan også købe en lineal som den her, som den er fra en patchwork butik, og der kan man med sin lille skruetrækker løsne skruerne her, og så kan man flytte det sorte stykke her bagpå, så får man, jeg ved ikke om man kan se det, der er sådan et land, sådan en kant her. Så får man sådan en kant og skære op af hver gang. Den kan være ret god til det, til mange strimle ting og sådan noget. Jeg bruger den, når jeg skærer kantbånd rigtig meget, der er jeg glad for den. Eller skråbånd hedder det. Jeg synes nogle gange, når man skærer rib, at så er det lidt irriterende med det her stykke. Men det er jo igen en temperamentssag. Find ud af, hvad kan I godt lide. Og så er der jo den tredje løsning. Der er sikkert mange flere, men den, som jeg oftest bruger, det er, at jeg har sådan nogle linealer. De er lavet i plexiglas og skåret hos Klarmesteren. Jeg har ikke noget, der selv kan skære det, men hvis der er flere, jeg møder flere kursister, som selv kan gøre det, eller har en laserskærer, eller har en mand, som er vældig handy og kan skære sådan noget her selv. Og så er det rigtig smart. Den her, den er 42 mm. Ja, har jeg skåret. Det er standardstørrelsen på Gianome-tapebinderen. 32, som er den, vi skal bruge, som passer til den her. Og jeg har jo virkelig mange tapebinder, så jeg har også virkelig mange linealer. Jeg har en lineal, der passer til stort set alle sammen. Men hvis ikke man vil have det, så skal man så bruge en patchwork lineal. Det kommer sig altså ikke så nøje. Men det jeg gerne vil vise jer, det er, hvordan får vi dem til at blive lange, strimlerne. Så
Hvis jeg lige går herover, og vi får billedet ned på bordet, så har jeg et stykke rundstrikket rib her. Altså, det er rundt i enderne, så det bare fortsætter derudad. Og det er det vigtigste. Man kan ikke gøre det med sådan noget, der bare er firkantet. Man er nødt til at have, at det er skåret rundt. Og det her, det er skåret vældig skævt, men det prøver vi lige at abstrahere herfra. Sådan her. Og så er det vigtigt heroppe, og jeg har lavet en markering på min lineal, 12 cm nede, at de sidste 12 cm her, dem skærer vi ikke. Sådan her. Jeg synes godt, jeg kunne høre, den ikke skærer rigtig igennem. Det kan være, den trænger til et nyt blad. Og så skærer vi lige nogle flere strimler her. Skærer bare lige en til, så kan I se princippet i det. Og her på den sidste, der skal jeg hele vejen igennem. Og så er der et eller andet, om det er bladet eller det er skæremåtten, det skal jeg ikke lige kunne sige. Der er i hvert fald noget, der driller mig her. Men nu er vi igennem sådan her. Så tager man sin rib og åbner op. Så den ligger sådan her. Man har alle de her ben ud, strimler man har skåret. Og så er der kun et lag under her. Så der må ikke ligge noget under, for så kommer vi jo til at skære i det. Så skærer man fra det her punkt, altså her, hvor de to mødes, og herover til, hvor den starter. Sådan her. Og det bliver ved med at drille. Ja. Hvis man vil gøre det let for sig selv, så tager man en rullekniv, der faktisk kan skære, i stedet for det her bumpleri. Nå. Nu har jeg gjort det første gang, så anden gang her, så skærer vi på tværs fra det punkt til det punkt. Sådan. Og det gør vi også her tredje gang. Så skal man lige sørge for, at man ikke får skåret i noget af det, som er de der strimler. Sådan. Det bliver noget rod. Jeg håber, I kan følge med. Og så her sidste gang, så skærer man herfra, hvor der er en samling, og så ud. Og nu ved jeg jo godt, den er ikke skåret super præcis, fordi den var ikke særlig lige jo til at starte med. Men jeg tænker, I kan se princippet i det. Sådan her. Så har man her en lang strimmel. Sådan. Så har man nu en lang strimmel. 2, 3, 4, her 4,5 meter eller sådan noget rib. Så kan det være en fordel at tage sin ribholder. Og der findes jo flere forskellige. Jeg har selvfølgelig dem her, som er dem Bo han laver. Og så ruller man den op her på. Og jeg skærer altså lige enden her af først, fordi den synes jeg er lidt træls at starte på. Sådan her. Og så ind i der, og så kører man derudad, ruller sin rib op. Nå ja, jeg skal ned, får jeg at vide. Det er jo det der med, så ruller man op her.
Så den sidder her på. Så. Og nu er det jo en 42 mm, jeg har skåret, og en 32, jeg havde taget med heroppe med tapebinder, så jeg kan ikke engang vise jer, at den kører i. Men det tænker jeg, at vi kigger på en anden video. Sådan her. Så er vi ved at være i mål med at få rullet op. Så. Og det er vigtigt, at det er en fornuftig rib. Altså jeg vil sige, hvis man er nybegynder, så skal man ikke hoppe ud i sådan en viskoserib, eller sådan en glimmerrib, er lidt hård for maskinen. På her. Og så kører, altså den her, den står virkelig stabilt, så når man kører med sin rib i tapebinderen, så bliver den her holder stående. Selv når man hiver sådan her, så bliver den stående. Og har man ikke sådan en her, så et eller andet, man kan klodse sin rib op på. Det vigtigste, det er afstanden herfra. Den her plade skal op og flugte med afstand, eller med højden på dine coverlokker. Det er jo derfor, at der er sådan en ring på den her. Så nu passer den til en Janome, og nu passer den til Babylock. Så sådan er det. Men det er sådan, at I skærer rib. Jeg ved ikke, om jeg lige kan komme på her, så skal jeg sætte mig ned her. Det er sådan, I får lavet ribstykkerne i lange strimler til jeres tapebinder. Og det er en god idé, i hvert fald når man er nybegynder, at starte med en helt almindelig bomuldsrib. Det giver et pænt resultat, og det er rigtig godt at øve med. Det er også det, I får at vide, når I kommer på kursus hos mig, at det er klart det bedste at starte ud med. Når man så tænker, at det her det kører derudad, så kan man putte hvad som helst ind i den rib. Altså om det er et stykke viskose jersey, eller et stykke blonde, eller så kan den køre med alt muligt tapebinderen. Men øv jer lige med bomuldsribben først. Kan I have det godt derude? Hej!